Psyk-Vikar-Service blev stiftet i august 2020 af Pavel Beltran Sørensen og Dian Stenholm ud fra et ønske om at hjælpe og gøre en forskel for nogle af samfundets mest udsatte borgere. De er begge uddannede sosu-assistenter og har arbejdet i akutpsykiatrien i mange år. De kunne se, at der var et stort behov i akutpsykiatrien for, at den eksterne hjælp besidder de rette kompetencer og har erfaring fra psykiatrien. De leverer kort og godt professionelle hænder til psykiatrien. Din stemme skal gå til Psyk-Vikar-Service, fordi vi hjælper med faglig uddannet og erfarne personale til de arbejdspladser, der på daglig basis gør sig umage for at give en værdig hverdag til de mennesker, der har mest ondt i livet. Hos Psyk-Vikar-Service betyder det menneskelige aspekt langt mere end bundlinjen. Målet er ikke økonomi. De måler deres succes på tilbagemeldingerne fra samarbejdspartnerne. I dag er de 5 medarbejdere på kontoret og godt 350 tilknyttede vikarer fordelt rundt i Region Midt og Sydjylland. Omsætningen er siden starten steget med 72%. Og for de arbejdspladser, som vi samarbejder med, betyder, at der kommer vikarer, der på baggrund af deres viden og erfaring med psykiske lidelser og psykiatriske sygepleje, kan sige hvad om adfærd og sygdom og sige det mennesker. Hos Psyk-Vikar-Service er det vigtigt, at alle medarbejdere føler et tilhørsforhold til virksomheden og kollegerne. Åbenhed, dialog og tæt kontakt er nogle af nøgleordene til, at det lykkes. Virksomheden tilbyder medarbejdere med en høj faglighed og med minimum 2 års psykiatrisk erfaring. De bruger god tid på ansættelsesprocessen for at få kendskab til mennesket bag ansøgningen. De har succes med at finde uddannet og erfarent personale. Der bliver løbende afholdt kurser og efteruddannelse for at sikre fagligheden for medarbejderne. Derudover inviterer de til en årlig efterårsfest for alle de medarbejdere, der har lyst. Dette giver medarbejderne mulighed for at møde hinanden på anden vis end i arbejdsregi. Det er vigtigt for Psyk-Vikar-Service, at de gode værdier, virksomheden bygger på, udmøntes gennem medarbejdernes øje for det enkelte menneskes værdier, ressourcer, begrænsninger og selvbestemmelsesret. De har en menneskelig og professionel tilgang til borgere og patienter og ser mennesket som en helhed.